Okay, vi kan vise rundt. Vi har nemlig lavet en Halloween-fest. Vi viser rundt. Okay. Hallo, hvordan får man de der ting ned i hjørnet til at komme frem? Der er et stuebord. Pillow bed. Spisebord. Du er ikke så lige fandt ud af, hvad det koster. Det kunne det godt have med. Så vi kan lige pludselig kalde det, så må det ikke. Du kan altså ind foran skærmen. Køkkenet har vi ikke så meget. Er noget slik? Har I overhovedet noget? Ja, I har det der spøgelse derovre. Så har vi Det er sgu et vildt spøgelse. Så har jeg sådan nogle spøgelseskæder, røde spil. kan jeg se. Og så I har spændt væv. Hold da, holy har vi kæft. tabt det, mand. Det må jeg sige, det er godt lavet. Og vi har selv lavet det hele. Mig og mig. Og så har vi lavet En seddel. Altså, hvis I ikke kan læse det, så står der, at I kommer til at fortryde. Hjælp. Min storebror troede, I kommer til frokost. Og grunden til, det er uhyggeligt, det er, fordi det er skrevet med blod. Og så har vi spillet væv. Mange. Ja. Hey, og det er min brødmor. Ham der monster der med slik i, har I ham hen med jer? Ja. Så I behøver ikke andet slik. Eller hvad? Nej, det behøver vi ikke. Okay, kom her. Filme kigger. Og der er det. Og Peter, som der ikke er kun for små. Et sted,